Vi har haft brutale dage. Ja. Altså prøv at høre, det har været så fucked. Det er fuldstændig vanvittigt så dårlige dage, vi har haft. Ja. Altså, hvis vi så vores sidste podcast, hvor vi sagde, vi havde det stramt, så kom Gud lige og lige slog hånden over os igen. Vi var oppe og træne ben jo. Mm. Jeg havde ikke trænet. Var filmet vi en onsdag? Vi filmede en fredag. Ja, ja. Så det var et par dage før podcasten. Ja, og der var ikke noget galt. Nej. Så jeg havde knippet mig selv i den her hackscore, der havde ikke trænet ben i 3 uger eller sådan noget. Ja. Dagen var lige smut på Roskilde. Og... Ja. Ja, der var ikke meget bentræning. Det var guns. Mm-hmm. Guns and chest i 3 uger. Mm-hmm. Sorry, Boral, mand. Men det var det, der skete. Men jeg har en anden ting med, at når jeg træner ben, så kan jeg ikke styre mig. Det er som om, der er et eller andet... det er fordi, jeg har sådan okay stærke ben. Det der, jeg føler, jeg er god. Ja. Så jeg kan knippe mig selv. Det er som om, du får et eller andet Aspergers, eller et eller andet, som slår til. Har et eller andet autisme, eller sådan noget. Hvor er det for meget, eller sådan der, hvor man tænker, hey, normale mennesker stopper her. Ja, sådan, lad lige være, bro. Ja, præcis, lad lige være, stop lige her. Ja, prøv at stoppe, det er usundt nu. Det er usundt nu, bro. Det er som om, at så kører du bare længere ud, end hvad godt er. Ja, og så knippede jeg min lænd. Så jeg har bare haft, altså jeg troede kraftigt med, at den var brækket eller et eller andet. Ja, men det er det, der man snakker om, man træner til teknisk failure, men det var du sagt med ligeglad. Ja, jeg træner til ultimate failure. Ultimate. Til soul failure. Ja, til fucking bone failure. Bro, søjlen er i stykker nu. Søjlen er ødelagt. Og så, så har jeg haft pisse ondt i en uge snart. I dag er det tirsdag i dag, ikke? Jo, ja, det er gået væk nu næsten, faktisk. Det er gået væk nu, men ja. Hvad skete der i går? Forresten, vi vågner til en perfekt dag i går. Eller nej, jo, det er tirsdag, så ikke. Nej, i går, som udgangspunkt, så går vi i seng søndag aften. Vi kigger lige, vi sover i vores soveværelse lige ved siden af hinandens. Så du ved, vi går altid ind, vi går i seng, så går vi lige ind, giver lige hinanden hånden og siger tak for i dag, gamle. Og så ind i kassen, og så siger vi, another perfect day tomorrow in our perfect lives. Præcis. Good night. Det er quoten. Ja, det er quoten. Og så går vi ind, og så går vi i seng, så vågner vi op. Og jeg kan godt se, Daniel er allerede op. Jeg plejer altid at vågne lidt før Daniel. Men så sidder han inde i sofaen, og så det første, han siger til mig, da han kommer, da han sidder i sofaen, da jeg kommer ud, så siger han, jeg sover 3 timer. Jeg siger, hvad? Og ja, så kan du selv fortælle resten af den historie. Jamen, jeg havde så, I kender godt det der, som det tror jeg også, vi snakkede om før, det der med, når man har sådan ondt, hvor det er sådan haha ondt, og så har man den der grænse, hvor det gør ondt, hvor det ikke er sjovt. Og det havde haft, så jeg havde så ondt i lænden, jeg kunne ikke sove. Så jeg var faldet i søvn, og så sov en halv time, før jeg søvn igen, sov en halv time. Og så var klokken 5:30 eller et eller andet, så havde jeg så fucking brutalt lund i lænd, så jeg tænkte, nej, jeg gider ikke falde i søvn igen. Jeg kan ikke falde i søvn. Og så satte jeg mig ud sådan her, så Netflix eller et eller andet, prøvede at lave et eller andet, der fik mine tanker væk. Det gjorde så brutalt lund. Og det havde jeg så i 2-3 nætter. Så var jeg så oppe i Oxygen, hvor vi begyndte at træne nu. Fik jeg lige sådan en klasse massage. Det skal lige siges, at bare lige inden vi gik op i Oxygen og fik en massage. Det skal lige siges... at Daniel glemmer lige at nævne i den her historie her, fordi han normalt er fucking junkie, at vi vågner op til Daniels lænd er fucked. Og derudover, så er der ikke noget strøm. Det er lige omkring 38 grader i Marbella lige nu, og når klokken er 9 om morgenen, så begynder det at blive varmt. Ja. Så vi vågner op til lejlighed. Daniels lænd er helt fucked. Og det skal lige sige, at alt, hvad der foregår, alt, hvad jeg laver, er ligesom kan kun ske i takt med, at Daniel trækker vejret. Mm. Så Daniel siger til mig, at han har sovet 3 timer. Hans ryg er fuldstændig færdig. Strømmen er gået i hele lejligheden. Køleskabet er varmt. Der er vand på gulvet grundet fryseren. Den heller ikke har fået strøm. Jeg kan ikke lave morgenmad. Vi kan ikke lave noget som helst. Så oveni Daniel ligger sovet en skid, er vi tvunget. Ikke fordi det er nederen, men når man normalt gerne vil følge sin plan, og så ikke kan følge sin plan, så er det relativt stramt. Så vi ender med at køre ned, spise morgenmad ned i byen. Og det skal lige sige, at spise ude i Marbella lige nu. Der er det sådan, at der er det 4x normale priser. Ja, det er brutalt, bro. Det er brutalt lige nu. Men så får vi fikset den der morgenmad der, og så får vi, fordi at vores alt ligesom afhængig af, at Daniel han ligesom fungerer, så får vi bestilt massage til dig. Kommer selvfølgelig lige professionelt 20 minutter for sent. Ja. Ja, det var det, du sagde der på vejen. Du skulle ikke tro, en fucking var noget hende der. Med det var, hvis jeg siger til Søren, det er meget, meget vigtigt, at bare én gang, altså for en gang skyld, at vi bare lige kommer til tiden. Fordi jeg har så ondt i ryggen, jeg vil super gerne have en massage. Ja, bro, det klarer vi. Ja. Og vi skal være der klokken 12. Vi kører herfra 11:55. Ja. Så kunne jeg godt se, det når vi ikke. Nej. Men det der var, den der massage, bro, det er noget af det mest fucked up, jeg har prøvet i mit liv.
For jeg vælger sådan en sportsmassage. Det har jeg prøvet DK før. Det er jo normalt bare sådan noget, hvor du bliver bare tæsket igennem, ikke? Jeg tænker, det er det samme. Det er det samme, tænker jeg. Ja. Så lige pludselig, så det var super akavet. Det var en kvinde, der gav mig massage. Og så begyndte hun at strække mig ud lige pludselig. Så siger hun til mig, oh, we're gonna do some stretching, okay? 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 Ja, det er fint nok. Og så, bare lige så lytterne er med. Det kommer til at lyde meget, meget fuck, det jeg siger her. Forestil jer, at jeg ligger på ryggen. Så tager hun mine ben op over nakken, så hun skal knippe mig i missionær. Og så strækker hun dem op over hovedet på mig. Jeg ligger i underbukser, som ej, det eneste. Jeg har aldrig prøvet noget mere akavet. Jeg lå bare og tænkte, fuck, please lad det tage en ende. Please lad det være færdigt. Og samtidig så er hun sådan, is it okay? Og jeg kan ikke svare, fordi jeg både godt være et gammelt gymnast, men jeg er altså ikke strukket ud i, jeg ved ikke hvor lang tid, så det gjorde så ondt. Altså. Og det vil være noget tid siden, du var strukket ud. Men det var fucking klasse. Ja, det virkede. Det virkede fucking godt. Jeg vil lige sige, apropos du nævner det der med, det var en kvinde, ikke? Jeg har engang købt en pissedyr massage til mig og min eksdame engang, hvor jeg kommer ind, og så ser jeg den mand, der masserer. Ja. Hvor jeg har købt, sådan en hel, flere massager og sådan noget der, ikke? Sådan en hel dag, hvor du bare får alt. Mm. Altså spa og helt lortet, ikke? Og så kommer man ind, skal se den mand, og siger bare, no, thank you, sir, thank you. Så stikker han bare hånden, og så går jeg ud. Jeg har betalt 1400 kroner, eller sådan noget der. Jeg havde en i DK, han var ret god. Indtil, det har jeg fortalt dig, men jeg har aldrig fortalt det til nogen andre, fordi det er så mærkeligt. Ja. Men det var en, jeg gik hos, dengang jeg lavede meget gymnastik. Ja. Og så har min mor altid været med, sådan basic. Det var forældre, da man var sådan 12-13, ja, tog du ikke lige alene til massage, jo, hvordan fuck skulle du nogensinde komme derhen? Det er også fordi, de er bange for, at du, altså, i og for sig er der jo mange sådan der, som ikke massører generelt, men generelt så er der en mulighed for, at de begynder at pille dig i numsen, jo. Ja, det er men det, han lå bare out of fucking nowhere, så jeg kunne aldrig komme ud alene. Så min mor, hun var altid med, og han var altid super chilleren, super rar, spurgte ind til min gymnastik og sådan noget. Så one day, så skriver jeg til ham sådan der, hey, har du tid til massage? Det var for et år siden, eller sådan noget. Jeg havde kørekort. Så skrev han, ja, du bare kom mandag og sådan noget. Så kører jeg derud selv. Han var brutal. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Så imens han masserer mig sådan der, jeg tror, jeg har sagt det til dig. Så imens han masserer mig, så snakker han om, at han har fået en ny kæreste og sådan noget. Så er jeg sådan, fuck, hvor fedt, bro, man. Godt for dig og sådan noget. Og så imens han sådan der masserer mig i nakken, så begynder han at snakke om, at han stikker fingrene i røven på hans kæreste og sådan noget der. Og du kunne jeg mærke, at det havde lidt ubehageligt. Altså med for pigekæreste. Ja, ja, ja. Ah, ja, godt ja, nok, godt nok. Man forestiller at du bliver masseret i nakken. Ja. Og samtidig med at du får at vide at den tommelfinger du har i nakken har været oppe i røven på en dame om morgenen. Nej. Det er jo bare ikke, altså jeg ved godt den bliver vasket. Det er bare ikke en rar tanke. Det er bare ikke rart. Nej. Altså jeg har lyst til at gå jo. Ja, ja. Og så fortalte han bare hvor meget han knippede hende og sådan noget der. Og jeg lå bare og tænkte, bro, jeg vil super gerne bare have en massage. Hvor gammel var han? 45 eller et eller andet. Ja, ja, men det er sådan noget der, ja, hvis han har været sådan rigtig, hvis han har ligget derhjemme og spillet den af de sidste 10 år, ja, men, og så kommer der sådan en kagel ind som dig, så vil han jo meget, meget, meget gerne lige vise, hvor stor en spiller han er. Det var super mærkeligt. Det er typisk folk, der ikke knipper, det er dem, der snakker om, hvor meget de knipper. Ja, han begyndte også at retfærdiggøre, fordi hun var overvægtig, så prøvede han sådan at retfærdiggøre det for det. Hvor det er sådan noget der kunne du godt høre, det er sådan noget, der taler til min tjæl. Ja, ja, jeg vidste, du ville elsen, Altså, og jeg lå bare og tænkte, nej, altså, gud, altså, hvad fuck, jeg har aldrig kontaktet ham siden. Det er det mest fucked up, jeg har prøvet, jeg var sådan, det kan du sgu da ikke, nej. For helvede, så gode venner er vi ikke, vi er ikke venner, du masserer mig, bror, vi er ikke venner, kan du følge mig? Nej, nej, men det er fordi, at der var nogle mennesker, de lægger jo bare sociale egenskaber derude af. Apropos fedme. Ja, ja, vi er rigtig meget fine, vi fik os jo noget af en forskrækkelse. Vi, meget fine, vi er jo meget imod, hvad der lige foregår i øjeblikket. Vi er meget imod body positivity på den dårlige måde. Selvfølgelig, ja, hvis du mangler et ben og er med i det der, hvad det hedder, Paralympics. Ja, ja, derude. Respekt, man, er du sindssyg. Men det var det samme, hvis du lavede OL for fede mennesker, fordi de skulle have en chance. Ja, den slags body positivity er fucking forkert. Ja. Det der med, at du sidder og preacher, var overvægtig. Ja, det er bare lige til jer, der lytter med. Hvis vi nævner noget med body positivity i den her podcast, så er det ikke, fordi folk mangler et ben, nej, at vi er imod det. Men det er simpelthen det her koncept i, at man preacher at være overvægtig. Og ja, der fik vi jo et chok. Det fik vi et chok jo, fordi at, der var jo også alt. Der var jo alt med. Men det er værd. Vi sidder og ser den. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set den. Det var den der fra, hvad fanden var det, fra OL? Det var åbningsceremonien til, ja, ja, OL i, var det Paris, ikke? Jo, fordi jeg sad og så sådan en video med det, hvor der var nogen, der var en fra Kina, hvor det bare var sådan noget, du ved, faktisk ret sygt. Du ved, hvor alle, bare 5.000 mennesker i takt, står og laver et eller andet, altså til down to the second,
perfektion. Ja, sådan rigtig flot. Ja, sådan noget, hvor man virkelig tænkte, wow. Ja, det godt. Og så var der også et eller andet andet fra et eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvor det var sidste gang. Men så var der det der i Paris, hvor det så lige pludselig bare er kvinder med skæg, eller det er jo så ikke, jeg ved ikke, hvad det så er. Hvor jeg er ikke sikker på at vise sine nosser, men det ser sådan ud. Det ligner det fandme. Ja, men det værste af det hele, det var jo det der med, at der er så meget, altså det med, der sidder sådan en voldsomt overvægtig kvinde der i midten. Hvad er det med OL at gøre? OL er jo den højeste top form for atleter. Folk giver deres liv for at komme i form til det, ja. Og træner altså hele tiden. Hvad mener du? Men det er fordi, de har det sådan noget der, nu har jeg prøvet at undersøge sagen lidt, ikke? Det er jo sådan noget med, at man snakker sådan noget mere om åbenhed, hvor der så skal være, hvor man mener, der skal være plads til alle. Men det skal der jo ikke til OL. Der skal jo være plads til de absolut bedste, og alle de dårlige, dovne, fede, grimme, dumme, langsomme, tykke, ikke atletiske mennesker, de skal naturligvis ikke have noget med OL at gøre, fordi det er jo det modsatte af det. Ja. Det er jo det modsatte af at være fed og doven. Det er jo dem, der er det modsatte af fed og doven. Det er jo dem, der er fucking top atleter. Der er en grund til, at der er så mange, der går op i OL, og det her med, at hvis du får guld i OL inden for den sport, du dyrker, det er jo fucking bevis på, at du er the shit. Det er jo den, folk jagter. Så kan du ikke tage 10 fede drag queens. Altså, nej, hvad det sker der? Væk, altså, jeg sværger på alt. Da jeg så det der, jeg var i fucking chok. Jeg tænkte, det var sygt i den her verden, ikke? Men det er også fordi, der, jeg har også mærket til, at det er også, men til gengæld er det begyndt at komme, fordi på et tidspunkt, der var det sådan, at du ved, der var lige en periode, hvor at der havde hele verden mundkur på. Når man så sådan noget. Ingen kunne sige noget. Men jeg synes, det er begyndt at være sådan lidt, hvor folk godt kan sige, okay, det er pissehamrende mærkeligt. Det er det mærkeligste, at der står kvinder med skæg, og der er voldsomt fede mennesker, og der er, du ved, det er bare sådan, det er forkert. Det er så forkert, bro. Jamen ikke, altså igen, du ved, fordi helt rigtigt, hvis man har lyst til at skære sin egen pik af, cool. Skal de pikke, ikke? Men det skal bare ikke trækkes ned over hovedet på os andre. Nej, det er rigtigt. Det er sådan lidt mærkeligt, fordi jeg har det helt fint med, du ved, er man bøsse? Be gay, my friend. Ja. Du ved, kør på. Og hvis man er det ene og det andet, men det der med sådan at skulle trække det ud i hovedet på folk. Ja, også i... Fordi vi har jo, altså man kan sige, nu er vi 21, ja. 25. Vores hjerner er begyndt at udvikle sig lidt. Altså, vi fatter lidt. Mm. Vi er ikke professorer, we know. Men prøv lige at forestille dig sådan, at hvis man sidder og er 5 år, 6 år, 7 år, 8 år, 9 år, ja. Og du sidder og ser en eller anden dame med skæg, og til OL skal sidde og se en eller anden røvfed dame sidde der i midten på det der bord. Det har ikke noget med OL at gøre. OL skal jo være topatleterne. De dygtigste atleter og fremme. Den der top performance. Hvordan kan man koble en voldsomt overvægtig, og så sammen med OL? Fordi selvfølgelig alle skal da have lov til at se det. Klassisk, eller den der, man snakker om det, så jeg så fuck meget af det. Jeg har downloadet Twitter, eller X. Jeg downloadede helt lort, så jeg ender prøver bare at søge på alt det der, eller bare se alle de forskellige ting. Det er også den sidste eneste frie platform, der er, mand. Ja, det er rigtigt. Ja, vi var ved at få en pillet video ned, fordi vi snakkede om det der med, på Instagram. Jeg sagde det der med, at alle var ved at brække sig, når man så en småfød bleg dansker. Ja. Den var ved at blive pillet ned. Ja. Det var sygt i hovedet. Den var lige ved nede et øjeblik. Der fik vi så heldigvis sat den op igen, men på TikTok, der kan jeg huske den der, jeg sagde med... Med Tinder. Ja, med Tinder. Det der med, at hvis man som dreng sagde, hvis man som, med pigerne var det okay, de sagde, at hvis du er under 1,75, så skal du ikke swipe til højre. Og hvis en dreng så sagde, hvis du vejer over 80 kilo, så lad være at swipe til højre. Så var det okay, hvis pigen gør det, men hvis drengen gør det, så er han en idiot. Den var bare pillet ned. Bum. Jeg fik en advarsel for det også, fordi de sagde, hvis jeg postede mere, det der, så ville de pille min profil ned. Og sagde, holy shit, man. Jeg kan ikke forstå, hvordan folk ikke kan... Altså, hvordan kan folk være så fucking blinde? Jeg så også noget andet, fordi der er noget... Jeg har det lidt som om... Det er egentlig ret interessant, fordi jeg så det på... Jeg kan prøve at vise dig det her. Prøv lige at se det her. Det er faktisk noget, der faktisk giver stof til eftertanke. Ja, set. Fordi at med alle de der ting der, ikke? Ja. Man tænker måske sådan der, at det er et tilfælde, de der ting der kommer op, eller at det bare er et eller andet. Noget, der ikke er blevet tænkt over, men man har måske bare tænkt, nå ja, men det er åbenhed, og så bare lagt det op, ikke? Mm. Det er jo sådan, ville være min første tanke, at der ikke var nogen sådan større tanke bag det, ikke? Men prøv lige at se det her, det kan du måske også, det kan du godt lægge op på videoen. Ja, det er det. Men prøv lige at se det her. Det er sådan et Trump, eller et opslag, jeg så, det hedder PPD Podcast. Det er en af de største podcasts, der overhovedet er i USA lige nu, ikke? Mm.
Så står der på det opslag der, Google denies manual action to hide Trump assassination attempt from search autocomplete. Prøv at se det her. Hvis du søger i Google assassination attempt on, kan du ikke se, der er en, der mangler? Jo. Hvem mangler? Det er Trump. Så det vil sige, at de piller, Google har bevidst, på at kigge på den her, det er jo det, der trender allermest lige nu. Ja, det er det, der vil blive søgt på allermest. Præcis. Så vi har jo alle sammen brugt Google før. Vi ved godt, at hvis der man søger på Google, så vil det komme frem, hvis du søger assassination attempt on, så vil det komme frem med Trump. Det er hot fordi, topic. Ja, fordi manden er lige blevet skudt i hovedet. Ja. Og han står til at vinde præsidentvalget. Men hvis du søger det ind i Google, så kommer det ikke frem. Så kommer der noget frem med Reagan og med Bob Marley og en eller anden, der hedder Gerald Ford og Teddy Roosevelt. Alle mulige andre, Franklin Roosevelt, alle ikke, hvad fuck de er. Ben Franklin, åbenbart, der får også forsøgt at blive blevet dræbt. Jeg ved ikke, om det er, vi har hørt navnet før. Men prøv lige over af det. Man kunne godt begynde at få den tanke. Man kunne godt begynde at få den tanke, at der er et eller andet bestemt sådan narrativ, man gerne vil have frem i en eller anden retning. Vi kan tydeligt se det på vores eget. Det her med, og det er også derfor, jeg forstår ikke, hvordan folk ikke kan se det. Men der er mange, der bliver hjernevasket. Der er røv mange, der bliver sådan der hjernevasket. Folk skal fucking vågne op. Ja. Fordi vi, der var det også virkelig klikket for mig. Det var især med den der Tinder-video. Ja. Hvor du ved, man har altid hørt om det. Men det der med at seriøst at sidde og se noget af ens eget content blive pillet ned. Ja. Og vi siger ikke noget ubehageligt i den. Nej, nej. Vi siger bare, at det her, det er sådan her, det er. Og alle ved i og for sig, det er sådan. Mm. Og det var det samme. Vi kunne lige så godt vente at sige, at hvis en pige havde skrevet det om en dreng, whatever, det er fucking lige meget, hvordan man vender den. Ja. Men selve konceptet i, at du må ikke sige, hvad du vil med. Nej, jeg svarer ikke må. Og X, det er den eneste platform. Andrew Tate er også bandet for alt andet end det. Ja, men det er faktisk, det er sygt i hovedet, for jeg begyndte. I starten, da jeg var yngre, der sad jeg sådan og tænkte, ja, ja, det er fint, du ved. Så var der kendt, man brugte med det der udtryk, sådan sølvpapirsat, ikke? Mm. Men der var mange af de der, det brugte man jo om folk, men man har fundet ud af også meget med det der med corona og med alle de der ting der. Du ved, når man sådan der tænker over det, så der var det der med corona, kan jeg huske, der var der også det med, at når for eksempel var bestemte læger, som havde en, som sagde noget andet, end det sådan mainstream media ville have, man sagde, så blev alle de læger blev sådan der, du ved, man fik sådan, de blev svinet til i medierne, deres profiler blev pillet ned, de blev blokeret, fjernet, alle de der ting der, ikke? Jo. Fordi de sagde noget modsat af det. Men det er jo fuldstændig sindssygt, at en uddannet læge ikke kan fortælle, hvad han oprigtigt tænker omkring noget bestemt. Mm. Du ved, det der med, at man sådan, der kunne man se det lidt, men der begynder at komme flere og flere ting, hvor jeg sådan der tænker, what the fuck is going on? Ja. Hvorfor er det som om, at der er den der store mediemaskine, hvor hey, vi alle sammen tænker noget bestemt? Fordi du ved, der er mange, for der er jo fucking mange, jeg kan i hvert fald huske, min mor eksempelvis har der altid, du ved, læst nyhederne og troet på, hvad der stod i nyhederne. Men vi har også selv været i nyhederne med politikken, ja, der. Og bro, de skriver, men det er bare konceptet i det der med, at finde ud af, at medierne, det er noget, de fucking lyver, mand. Jeg sværger, de hjernevasker dig. Jeg sværger, de gør. Og fordi der er jo mange, hvis du overhovedet ikke kender mig, eller overhovedet ikke har set videoerne eller noget, og man så bare kun lige læser et citat, så et eller andet, du ved, så tænker man, nå, så er han mørke psykopat. Ja, han er jo syg i hovedet, sådan. Medierne får bare en til at fremstå så brutalt, også fordi de vælger kun, f.eks. de videoer, der ligger derinde, de tager ikke nogen videoer med af træningstips, hvor vi giver valuable content ud. Nej, nej, de tager kun de der, kan du ikke se en pik, altså alt det der, som vi også laver. Ja. Men vi laver for helvede også, vi laver også podcast. Ja, ja. Vi laver her, og vi har fået så mange beskeder omkring, vi har fået så mange beskeder fra folk, hvor de skriver sådan der, boys, det er så fedt at følge med, I har virkelig ændret min mindset, det har virkelig hjulpet mig. Det skriver de ikke. Nej. De tager kun den negative side. Ja, men det er en sådan, altså det er jo fordi, de får selvfølgelig kliks, for at de sætter det der op, ligesom når vi laver en negativ hus, ja, så får vi jo også. Det er marketing jo. Men det er stadig, du ved, også bare med bare sådan mange ting generelt, at du ved, der er, de har så meget magt til ligesom at fremme en eller anden bestemt, og det er jo også lidt det, der er med den der, for eksempel den der åbningsceremoni, er der noget bestemt, de gerne vil have fremmet, og derfor så laver de det, den type åbningsceremoni. I medierne er det en bestemt ting, de gerne vil have sagt, for eksempel hvis du ikke er enig i det med corona, så bliver du slagtet online, og du ved, det er sådan mange ting generelt. Du ved, jeg så også, der var også nogle nyhedsmedier, der skrev et eller andet med, der næsten beskrev det, som om Trump bare var faldet.
Eller sådan der, at de sagde sådan noget med Secret Service, det eller andet, bare pulled him off the stage. Glem bare lige at nævne, at grunden til, at han blev pulled off the stage, var ikke bare, fordi han blev pulled off. Det var, fordi manden var blevet skudt i hovedet. Skudt i fucking hovedet, og sådan ikke drejet hovedet, inden han blev pløkket i baghovedet og var død. Men det er også det, men det var noget, jeg ved ikke hvorfor. Men det er ikke, fordi mig, det er ikke, fordi mig og Fini, vi er politiske, eller vi ved jo ikke så meget om politik, vel? Men det er også sygt at tænke på, altså hvis man skulle tænke over det, ikke? Det der med, prøv at tænk en gang, Fini, hvis han var blevet plukket i hovedet. Tænk, hvis han var blevet plukket i hovedet, så... Du ved, så ham, du ved, han er den sidste normale. Ja, bro. Han er den sidste warrior, vi har. Ja, ja, shit could be different. Men lad os starte med bare at gøre, i hvert fald bare, vi bare holder fast i, at vi vælger vores retning, vi siger de ting, vi siger, og så må resten af verden sejle deres egen sø. Ja. Vi gemmer os her i Spanien, i bjergene, og så kan... Så må alle andre lande fucking falde sammen. Jeg sværger, det er det, der kommer til at ske. Det bliver blandet sammen. Det er blevet sygt, det der. Og det værste, det, et eller andet sted, det bliver bare... Det bliver værre og værre, bro. Jamen, jeg tror også, det er fordi, der er heller ikke nogen, der sådan... den eneste, man har hørt, det er sådan nogenlunde, der har en eller anden klar mening. Der er i hvert fald ikke nogen i DK. Jeg har også hørt sådan noget, hvor der var en eller anden, der sagde, at mænd kunne føde børn. Det er jo bare løgn. Jeg så det, hvor de spurgte sådan en, det var til en eller anden, den der Pride-ting der, ikke? Jeg har set det der. Og så sagde de sådan noget med, nej, men mænd kan føde børn. Men jeg ved ikke, om jeg har misforstået noget, vel? Men en mand har jo ikke nogen... Hvis der er en eller anden, der gider forklare mig, sådan, hvilken del af den sætning, jeg har misforstået, for det kan godt være, at jeg bare lever i stenalderen. Men en mand, altså jeg kan jo ikke få børn. Det, hvis jeg går til lægen lige nu, så siger han, Søren, uanset hvor gerne du gerne vil føde barn, der kommer ikke nogen unge ud af den penis. Nej, men så hvor skal den komme ud hen? Ja. Ud af røvhullet? Jeg forstår det ikke. Det er det sindssyge, fordi det sidder vi jo nu begge to enige om, at mænd kan ikke føde børn. Men der stod en eller anden politiker, og sagde hun det der, nej, men mænd kan godt føde børn. Og jeg står og tænker, hvad? Hvorfor siger du det? Det er jo løgn. Og problemet i alt... Men så siger hun det, fordi hun ikke... Hvis hun siger nej... Ja, så vil hun miste alt muligt. Jamen, hvad er det så, der... Jeg tror, hvis hun siger sandheden, hvad, hvorfor må hun ikke sige sandheden? Hvad sker der? Og det værste er, at det er jo ikke... Fordi sådan nogen som os, sådan nogen på vores alder, som du også selv sagde før, vi har jo udviklet en dømmekraft. Mm-hmm. Vi har udviklet en sans for at vide, okay... Hvornår giver noget mening, hvornår giver noget ikke mening. Men grunden til, at jeg personligt synes, at jeg har det sådan, hvis folk må have en holdning omkring noget, må jeg også have min egen. Men det er jo ikke en holdning, man kan have omkring det der med, at mænd kan føde børn. Nej, nej, men kan du følge mig på at forestille dig, at for os, når vi hører det, eller for os, når man det der med OL, vi kan godt se, at der er et eller andet rivende galt. Jamen, der er noget men, rivende galt. Men problemet er, de der børn, de 5-6-årige, der vokser op med det her nu, de vokser jo op i, at det er normalen. Ja. Og problemet er, at de lærer jo ikke. For eksempel, der er vokset op. Ikke fordi, derfor skulle der også homoseksuelle og så videre, der er vokset op. Ja. Og det er jo ikke fordi, jeg har intet mod dem. Intet. De skal gøre, hvad det fuck de vil. Ja. Men der vokser man stadig op i, du ved, okay, der er en mand, der er en kvinde. Folk kan godt skifte køn, men så er det så også det. Ja. Men nu er det sådan noget med, at når børn vokser op nu, så får de at vide, at du kan være, hvad du vil. Ja. Du kan være en kat, hvis du vil. Og det er jo forkert. Det er forkert faktisk... mindset, fordi de vokser op sådan der. Og så, når de vokser op og bliver voksne, det er jo dem, der skal fucking køre verden videre. Ja. Om, hvad sker der om 100 år? Render folk rundt med kattepoter på? Fucking tager sammen. Altså ærligt. Der er jo også, jeg så en med... og det var sådan en, der snakkede om sådan noget der med børn og sådan noget kønsskift. Ikke? Mm. Så sagde de sådan noget der med en barn på sådan noget 10 år. Var en dreng, og han så følte sig som en bi. Så var man i nogle steder i USA, så var de begyndt så at give dem sådan nogle, du ved, så give dem sådan nogle hormoner, der så ændrer deres kropskemi. Mm. Når de siger, at de føler sig som barn, så skal forældrene skåne på et eller andet, og så kan man så stoppe drengens pubertet, og så gøre ham til en kvinde, eller måske bare stoppe hans udvikling, ja. Så der ikke sker noget. Men så sagde Joe Rogan, så sagde han sådan der, men hvorfor, hvis drengen synes, han er en pige, hvorfor lader du ham så ikke bare være en pige? Hvorfor skal jeg give ham hormoner? Ja. Hvis han føler, at han er en pige, så lader han være en pige. Ja. Hvorfor skal jeg give ham hormoner? Ja, det er det. Og problemet er... Men kan du... Det er så... Men det der, Jeg tror aldrig, jeg fanger den. Men det, der begynder sådan at... Og jeg begynder sådan at tænke lidt over, det er sådan noget... Du ved, det er jo ikke bare sådan enkelte tilfælde. Det er jo begyndt.
ja. Og blive vildere og vildere og vildere. Du ved, der var det der med OL. Du nævner blandt andet, du ser det poppe op, men du ved, det bliver mere og mere sådan ekstremt med det der. Og mere og mere hverdagsagtigt. Mere og mere hverdagsagtigt, og det begynder at være sådan, at vi heller ikke kan sige, eller du ved, for eksempel, at når vi laver alt det, når vi siger det der ting med tykke, eller det der med piger i forhold til med vægt og alt sådan nogle ting, hvor vi jo i og for sig bare siger noget, der er sandt. Mm. Du ved, så bliver det der content bliver pillet ned, altså platformen tager det og piller det ned. Ja. Tager det, fjerner det, så kommer en anmeldelse på det, bliver det fjernet. Hvor jeg tænker, hallo, hvor er alt det her blevet af med, man må sige, hvad ved? Jeg kunne forstå, hvis vi stod og svinede nogen til. Ja, ja. Men vi siger oprigtigt, og alle kan se det i videoen, at vi også står og griner imens. Ja, ja. Og det er jo ikke, fordi vi skriger ind i hovedet på folk. Ja, ja. Men det var bare oprigtigt en reel med, at hvis du ser en bleg, bleg, bleg fed dansker, og du er ved at kaste op, og så ser Mike Thurston, så vil alle pigerne smide trusen, fordi han er fucking lækker. Ja. Og det vil man naturligvis ikke gøre med en, der er meget fed og bleg. Nej. Der vil man naturligvis ikke tænke, hold da kæft, så vil pigerne jo ikke, det er jo ikke fordi, når pigerne ser en stærkt overvægtig, hvid dansk mand, nej, at de tænker, hold nu kæft, mand. Det kan godt være, at der er nogen, der gør det. Der er nogen, der men, gør men det. Men størstedelen vil ikke gøre men, det. Men hvis man lige siger sandheden, så er det jo ikke det, der er normalt. Nej. At man, og du ved, det er underligt det der med, du ved, fordi det er jo ment i sjov og sådan nogle ting, men det der med, at det stadig at det er en ting, at de kan blive pillet ned, de der ting der, det undrer mig. Og sådan synes jeg helt fuck, så ham den ene der, eller hvad han var, jeg ved det stadig ikke, og det er ikke for at være en idiot, men så skriver han ind på Sørens opslag, at Søren er det der, ligesom Taylor blev kaldt mange gange, det der, det har jeg aldrig hørt. Misogynist. Ja, misogynist. Og fatshamer. Og misogynist, det betyder jo, at du undertrykker kvinder, og er kvindehadende. Og så, jeg når ikke at skrive kommentaren, fordi at personen fjerner alt inden, men jeg vil også være at skrive, okay, prøv at komme med et konkret eksempel, prøv at send mig en video i DM, ja, hvor vi siger noget kvindehadende. Ja, ja. Altså, hvor jeg tænker, okay, men du kan jo ikke bare kaste rundt med beskyldninger, fordi du er uenig. Men det er fordi folk er bare blevet hjertedøde, mand. Jamen, det er jo som, lad os sige, at vi var uenige om et eller andet. Ja. Lad os sige, at vi sad og snakkede om et eller andet. Det kunne være, at vi har set to film, og du synes, den ene film var god, og jeg synes, den anden var bedre. Mm. Så er vi jo uenige. Men jeg kunne ikke begynde at sige alt muligt om dig. Ja, du er også bare en fed fucking idiot. Du er kvindehadende. Det er jo intet med det at gøre. Men det du kunne ikke bare begynde at kaste begreber ud i luften, der er ikke noget med skid at gøre. Det er jo sådan noget, de kom. Det er jo sådan noget, der bare kommer på sådan en... Det er sådan en forsvarsmekanisme. Ja, det er sådan et autorespons. Det er det samme. Der er også mange, der for eksempel, hvis det bliver upopulære i medierne, så er der også, du ved, i USA, så kalder de det bare, nå, han er racist. Ja, du ved, nå, the racist. Ja, verden er begyndt at blive fucked up, bro. Men det er jo derfor, at vi har lavet den her fucking podcast. Ja, og det er for lige at få lige at redde. Der er lige en procentdel af folk, der stadig har deres forstand. Vi prøver at fucking redde jer. Seriøst, ja, vågn op, mand. Please, vågn op. Der er stadig en del af dem, der lytter med her, som ved præcis, hvad det er, det handler om. Og der er fuldstændig enige. Ja. Og det er så fucked, bro. Altså, jeg forstår du slet ikke. For jeg sad nemlig også, jeg sad og tænkte på, Fine, fordi vi sidder altid og snakker meget om, vi snakker altid i om bare brede emner. Ja. Fordi at jeg tror også, der er måske en del, forhåbentlig, en del af dem, som følger med inde på, på Instagram. Og nogle af dem, fordi man kan sige, alle videoer, vi har lavet på YouTube i det seneste 3 år, har været træning, fitness, kost. Ja, Instagram, træning, fitness. Bum, bum. Det er bare det. Og mange af dem er jo dem, som også følger med ind på kanalen. Det er dem, der er signet sig op. Det er de trofaste. Det er de trofaste. Ja. Så tænkte vi måske også i den her podcast her, lige skulle prøve at give noget, fordi nu har vi lige haft vores noget mindset, I lige kan ligge og hygge lidt med. Nu har vi haft vores rage. I kan ligge og reflektere lidt over. Ja. Men jeg har nemlig prøvet at tage et emne med i dag, Fini. Okay, det er sjældent, du gør det. Det er nemlig sjældent. Sige. Det er sjældent, at gøre det. Det er faktisk, nu bliver jeg nervøs nu, bro. Ja, men det står godt. Fordi nu er der jo præstation. Nu skal jeg jo faktisk svare på noget. Jeg plejer at bare kunne sidde og snakke og lukke lort ud. Nu er der jo lige, jeg føler, skulle jeg til eksamen nu. Kom ja, men jeg tænker nemlig, fordi at en af grundene til, at vi stadig nogenlunde har vores hjerne i behold, det er fordi, vi ligesom bruger fokus på at forbedre os selv. Og nummer et sted, alle skal starte med at prøve at forbedre sig selv, det er in the fucking gym. Ja, bro. Det er det, der foregår. Det er det. Så Fini, hvis du skulle prøve, for nu har du jo været sådan, nu har du faktisk været ret meget med på bodybuildingvognen i hvor lang tid? Et halvt år. Rigtig med på bodybuildingvognen i et halvt år, ja, men du var også lidt før det. Ja, måske et års tid, men ja. Rigtig i et halvt år, ikke? Ja. Og har du, siden du startede til nu, har der så været et eller andet, som du ligesom føler er
Sådan ligesom den der typiske sådan, ting, du vidste, du ville ønske, du vidste, da du startede. Hvis du kunne fortælle dig selv noget nu, da du startede, som du ligesom føler, du ved nu, men som du ikke vidste, da du startede, som ligesom er røvhamrende vigtigt, som du godt kan se nu i bagspejlet, at du har fucket lidt op i. 100%. Som der måske er nogen nu, som er lige startet deres egen træningsrejse, eller måske bare i gang med træningsrejsen, og det kan være, at de har stødt på noget lignende, som de kan tage med videre. Jeg tror, en af tingene, det er, at jeg føler, at der er mange, der også, fordi at vi får også altid alting til at lyde som om, man altid får det bedre af at træne, og det gør man også. Og der kommer fandme også nogle udfordringer på vejen. Og det er jo nu, det så også sige, nu måske lidt mere sådan hardcore efter det sidste halve år. Men det her med, at det gælder måske ikke for så mange, der bare træner for livs. Og når du ser udfordringer, kan du give et eksempel på et eller andet, du har stået på? Sådan noget? Det kommer nu. Det kommer nu. Godt, mand. Fordi jeg har sådan, der er to forskellige scenarier. Fordi jeg har lidt et til, du ved, jeg har lidt et, der er lidt bredt, og så har jeg et, der er lidt mere, du ved, sådan inden for det sidste halve år prep-fokuseret. Fordi det er jo ikke nok ikke der, alle er, du ved, dine klienter, de kan jo typisk godt tage ud og hygge sig en gang om ugen, hvis det er lyst til lige til at spise med vennerne og sådan noget. Det kan du ikke rigtig, hvis du er prep. Ja. Så er det bare locked in. Men jeg tror, hvis jeg må starte med den med prep, så tager vi den generelle bagefter. Ja. Og jeg tror, det, især den med prep, det er, at jeg havde jo også en forventning om, du ved, fordi man har jo hørt meget om prep og sådan noget, hvor jeg var sådan, så hårdt kan det ikke være. Nej. Lad nu være, altså hold kæft, det var bare at følge den der kostplan. Ja. Du ved, jeg var sådan, efter 2 måneder, var jeg sådan, easy. Ja. Man lover dig, man, når du når til fucking måned 4 eller 5, man, det trækker tænder ud. Ja. Og jeg tror, at det der er vigtigt, der hvor jeg måske selv har fucket op, det har især været det her med, at du når på et punkt, hvor det er så fucking nederen. Du har ikke lyst, du gider bare ikke mere. Ja. Og der tror jeg, der har jeg også haft nogle gange, hvor jeg så har været sådan, lidt givet lidt op. Hvordan givet op? Jamen sådan, så kan det være især efter min prep var slut. Og så har jeg været sådan okay, jeg tager bare på Roskilde, jeg skal bare ud. Jeg skal bare ud og have det hele ud, hele tiden. Ja. Og så kan det godt være svært at styre sig, fordi du ved, så skal du have... Fordi man har været så begrænset så længe. Ja, præcis. Så er det ikke fordi, jeg siger, at man ikke skal være begrænset, men måske lige tage det i moderate steps efter, og være sådan der, okay, nu er jeg færdig på prep. Der er en grund til, at jeg har gjort det her. Ja. Der er en grund til, at jeg har fucking gjort det her. Så nu skal jeg ikke fuck det hele op. Og alligevel, du har lige taget et halvt år uden noget. Du har ikke brug for det. Du har lige bevist over for dig selv et halvt år, du godt kan overleve uden. Ja. Så slap lige af, homie. Ja. Du ved, og det vil jeg ønske, der er nogen, du ved, selvfølgelig er nogen, der har sagt til mig, men jeg ønsker, at jeg sådan havde mindsetet. Ja. Til at vide sådan der, at okay, det er fint nok at tage til en fest. Og det er også fint nok at tage i byen en gang imellem efter. Men du behøver ikke at tage på Roskilde en uge, og så tage i byen igen, og så blive ved, og så spise lortemad. Du ved sådan, den der, du behøver ikke køre, du hører rører den så der, hvor hurtigt man, ind. Den der, hvor man rører for meget ud i den ene ende, hvor det bare kun bliver fest og mad og fest og præcis, mad. Præcis, fordi det, så er der ligesom, at lige snart du er i gang med det, så har du glemt, hvor fedt det er. Ja. Men så står du efter, og det er jo sådan, det der med fester og alt det der, det er jo seriøst bare skruen uden fucking ende. Ja, men det er jo også, tænker jeg, hvis man sådan der kigger på det i forhold til, fordi man kan sige, alt hvad vi laver, altså man kan sige, alt hvad man laver, både om det er forretning, den tid du bruger der, hvis du bruger 8 timer på din business, så får du et afkast på den anden ende. Hvis du topper træner et halvt år og følger en træningsplan, så får du et afkast for træningsplanen. Hvis du følger din kostplan et halvt år, så får du et afkast på din kostplan. Afkastet fra festerne, har der været et eller andet der, hvor du tænkte efterfølgende, det var bare det værd, eller det her fik jeg ud af det? Hvis jeg skal være helt ærlig, hvis jeg skal være 100% ærlig, og jeg ved ikke, det er ikke normalt at sige det her, nej, men jeg føler faktisk, jeg havde også en periode meget, hvor jeg tog, ædruhyn, og der følte jeg faktisk, at jeg havde det federe. Ja. Fordi at... I byen eller efter? I byen også. Og også efter. Ja, fordi man finder ud af, at man ikke er særlig stilet alligevel, når man er stiv. Ja, og jeg lover dig, første gang du tager i byen ædru, det kommer til at sutte fucking røv. Ja. Du har det sådan noget en hel aften. Du har bare lyst til at tage hjem. Men jeg husker, jeg var bare sådan, okay, jeg bliver bare. Ja. Jeg bliver bare, og så et rigtig godt trick til jer, der gerne vil tage ædru i byen, som jeg har brugt det fucking meget. For jeg tror, der er mange, der synes, det er akavet at tage ædru i byen. Ja. Hvor man skal huske på, prøv at huske tilbage på en af de gange, I har været i byen helt fucked. Du giver jo ikke en fuck omkring nogen andre. Du står jo ikke og tænker, ham der, han er mærkelig. Nej. Du er helt væk. Ja. Så du skal tænke, når du er på klubben i ædru, alle er helt væk. Ja. Alle er fucked. Du er den eneste, der er helt væk. Du står og skrige inde på floor, hvis du det vil. Ja. Går 2 minutter, alle har glemt det, fordi alle er helt buset. Ja. Så det er bare det der med, at du kan godt tage i byen ædru og være helt fucked. Ja. Bare køre med på viben. Bare køre med på viben. Der er ingen, der opdager det. Jeg har været, bro, jeg var i byen på et tidspunkt. Pisse ædru. Drak bare vand. Så er der en, der kommer hen til og siger til mig, hvor stiv er du egentlig, bro?
hvor stiv er du lige? Du virker helt væk. Hvor sådan, bro, jeg er ædru, jeg hygger mig bare. Jeg chiller bare. Du ved, sådan der, det var også, ja, også til nogle af studenterkilderne til sidst, for jeg kunne ikke holde til det mere, bro. Ja. Jeg drog i 4 uger, jeg var helt knippet. Så bare til det der kilder ædru, og så folk sådan, du virker helt stiv, og du er helt væk. Altså, hvor meget har du drukket? Så jeg har drukket vand, bro. Jeg hygger mig bare. Men det er, fordi folk er jo selv helt væk, så man ved alt, hvad de sidste snakker, er jo bare lort, jo. Og noget jeg har fundet ud af, der er rigtig sjovt ved at tage ædru til fester og sådan noget, ikke? Det er, at du kan have det lige så grineren som dem til festen. Du ved, hvis du bare lige siger til folk, hey, jeg drikker ikke, men jeg skulle stadig med på viben. Jeg hygger mig stadig, så bare lige respekterer det. Så kan du stadig hygge det lige så meget, du har det stadig grineren. Og når klokken rammer 12 eller 1, så har du det topgrineren. Men så begynder du at grine af alle andre, får du dårligt. Ja. Du ved, så får du det rigtig, rigtig sjovt. For så står du der, nej, jeg tager lige ud af bilen, jeg kører lige hjem, ikke? Ja. Ej, må jeg ikke køre med dig? Nej. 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 Men jeg tror også, det er fordi, jeg selv fået det sådan, når jeg har været i byen. Jeg har haft det som om, jeg kunne simpelthen bare ikke, du ved, hvis jeg har været i byen, du ved, hvis jeg har været til nærmelsesværdig, jeg vil ikke holde ud. Nej. Altså, du ved, jeg synes, at menneskerne var nederen, jeg sad og tænkte, fuck det akavet, fuck det larmer, fuck det stress, når der er så mange. Så jeg blev nødt til at save mig ned for at holde ud. Jamen, sådan har jeg også haft det. Ja. Men jeg tror, at jeg sådan, det har været meget, meget, meget... Men jeg har også lidt sådan, fordi jeg er lidt på sådan en skillevej med hensyn til det der med bus, fordi der er... Du ved, hvis jeg normalt nogensinde har været i byen, så har jeg været i byen, fordi at jeg, du ved, så vidste jeg skulle ned og drikke mig stiv og var helt væk. Du ved, så vil jeg gerne i byen. Mm. Men du ved, lige nu har jeg sagt mig ikke lyst til at skulle. Okay. Og det har jeg ikke haft, som når jeg er ædru, har jeg ikke lyst til at være i byen. Så er sådan lidt, du ved, for fanden i helvede vil jeg gerne prøve. Altså, du ved, som om det er noget, jeg skal træne at være der. Eller som om, du ved, jeg skal virkelig prøve at sætte mig op til, ligesom om det var en hacksquat. Ja, præcis. Altså, det er det samme at skulle tage ædru i byen. Ja. Altså, hvor jeg tænker, hvorfor fanden skulle jeg gøre det, jeg får, altså, du ved, hvad vil jeg få ud af det? Men jeg tror også måske, det er lidt dumt det der med, fordi når man, det som du selv siger, når man bare er så meget på plan, og er så meget locked in, ligesom i den der lille kasse der, at hvis man så slet ikke tager ud, så bliver det nemlig det der, hvor man også godt kan komme til, fordi jeg har prøvet, du ved, nu har jeg haft lange perioder, hvor jeg ikke har rørt byen. Også før du flyttede ind, hvor jeg bare død, ikke lavede noget andet, bare træn og spise. Så jeg tror også, hvis man kun gør det, jeg tror, at dine sociale skills, tror jeg simpelthen ryger ned. Det tror jeg også. Men jeg tror simpelthen, at man bliver nødt til sådan der at have, bliver nødt til sådan, og så kræfter mig, om man ved eller ej, altså simpelthen at komme ud og være iblandt folk, og være blandt mennesker, og få et eller andet socialt ind. Fordi hvis man bare kun bliver den der, Træning, kost, arbejde. Det tror du mister den der, du ved, du det der. Også syg, du jamen, jeg tror den der. Jamen det er mere den der, også den der, du ved, din sociale skill i at kunne snakke med mennesker og snakke med piger og snakke med folk. Du ved, jeg tror du mister den, hvis ikke du bruger den. Det tror jeg også. Og jeg tror måske, hvis jeg skulle give mig selv et tip til, når man er på prep, er de der cutting-perioder, hvor du måske ikke... Jamen, jeg tror, der er mange, der er meget, meget få af dem, der kommer med her, der kigger med her, som er på prep. Jamen, det er også, jeg har et godt generelt tip bagefter. Men jeg så tror, det bare, det vil være, at du ved, hvis din homie spørger, om du er med ud, så sig ja, og så lad være med at drikke. Og så er det godt, at du tager hjem efter 2 timer, og finder ud af, det lort. Men ligesom bare komme op og vise fladet. Men bare lige holde den kørende, den der, så du ikke, du ved, når du begynder at få mere mad... Og du så ikke bare skal ud og fucking teter som en eller anden fucking gorilla, ikke? Jo, men også bare generelt, tror jeg, fordi man kan sige, der var også det der med, at man efterfølgende, når man bulker, gider du heller ikke at være fed, jo. Så det er jo heller ikke noget, lige så snart man bulker, du bare begynder at drikke helt vildt, jo. Mm. Nej. Men så, så det der med generelt, tror jeg bare, det der med at kunne være ude, uden man nødvendigvis skal drikke. Ja. Og jeg tror, det der med virkelig, at når du vågner op fra din bytur, hvis du har været helt væk, så tænk lige igennem de penge, du har brugt, sådan som du var. Vi kender alle sammen den her følelse med, at du vågner derhjemme, ikke? Du vågner derhjemme efter en bytur. Ja. Du åbner din Snap, tjekker dine minder igennem. Jeg har ikke brugt Snapchat i 4 år. Nej, men der er mange af boys, der hører det her. I kender godt det her med, jeg har været i byen, jeg har været ude, et eller andet. I ved, jeg har været helt væk, jeg kan ikke huske halvdelen af aften. I åbner Snapchat, tjekker jeres minder igennem, hvor jeg render rundt og skriger, og jeg har lyst til at kaste op og slette videoerne. Ja. Se dem. Se videoerne. Ej. Bliv ved med at se dem alle sammen igennem, og så se den, du fucking er. Har du lyst til at være sådan der? Og så... Jamen, det er faktisk lige den der, hvis jeg har faktisk nogle minder inden for min Snapchat, fra der, inden jeg stoppede sådan rigtig med at bruge den, men hvor jeg har mange af de der videoer og sådan noget, hvor jeg har været helt væk, hvor jeg simpelthen... Man skammer sig. Skammer mig af helvedes til over, hvor klam og stiv man har været. Og fordi man tror, når man er stiv, tror man er stilet og sådan noget der. Ja, og det man er bare klam. Du er bare... fucking sendt afsted. Ja, man er bare pisseuglækker. Du er ikke stil. Der er ingen, der synes, du er stil, og alle synes, du er irriterende. Ja, men jeg tror nemlig, måske det kunne være sådan en ting, der vi skulle prøve at begynde på, og simpelthen bare stoppe med at drikke. Ja, simpelthen bare få en skill og være ude, fordi det er også sådan lidt, altså hvis man tænker over det, at skulle være ude, og den eneste måde, du kan være ude blandt andre på, er ved at være helt væk. Jeg vil gerne sige, sådan her til this day, det har været min go-to-plan, det er, hvis jeg skal ud, så skal jeg være helt væk. Mm.
Men det virker mærkeligt, at for at være sammen med andre mennesker, eller for at være i det der setting, at den eneste måde, man kan holde ud på, er ved at være helt væk. Du ved, enten har du virkelig ikke lyst til at være der, eller også er det en eller anden form for ekstrem usikkerhed i forhold til, at man simpelthen ikke kan være i sin egen krop, når man er sammen med andre mennesker. Du ved, enten så gider du ikke være der, eller også er du ekstremt usikker, eller også ryger du bare under for gruppepres omkring, at det er sådan bare blevet normalt bare at drikke, ikke? Jeg vil gerne lige state et historisk øjeblik nu. Ja. Jeg vil gerne lave en challenge. Ja. Den første overstregen podcast challenge. Første overstregen podcast challenge lyder varmt. Ja, er det ikke rigtigt? Jo. Alle jer, der ser den her podcast. Nu starter vi lidt ud. Den her podcast, den kommer op på søndag. Det er cirka start august. Ja. Til alle jer, der ser den her podcast. Skriv lige i kommentaren, hvis I hører det her nu. Det er noget så langt her. 47 minutter. Godt klaret. Forresten, godt klaret. Godt klaret. Men hvis I hører det her nu, så skriv lige i kommentaren. Lad os lige prøve, alle sammen, der hører det her shit. Lad os lige prøve at køre hele august måned, hvis der er blidt ud. August måned uden at drikke. Ja. Alle hører den her, skriv lige i kommentaren, hvis I er med. Og så gør vi det fucking. Ja, for jeg, altså, man kan sige... Jeg kommer ikke til at drikke i august. Jeg vil gerne lige nævne, at jeg har drukket, jeg har haft mange måneder af træk, hvor jeg overhovedet ikke har problemet, du ved. Hele januar, hele februar, hele marts, hele april, så var jeg ude en gang i maj. Jeg drog to gange i år. Men det er det. To gange i år på 600. Jeg synes, vi starter blidt ud. Men det er rigtigt, du kommer også an på, hvor hårdt de buser derude. Ja. Det ved jeg ikke, men det gør de vel. Det gør de. Ja, jeg snakker mange af mine klienter, de buser ud og rød med derude. Jeg kender de der drenge der. Men det er også, jamen det er rigtigt, det er også derfor, det er godt, du er med, Fini. Ja. Fordi jeg tror, jeg er simpelthen blevet for gammel. Ja. Jeg er for langt ude. Du forstår ikke, hvad ned det går til de der studenterfester, og det går rigtig meget ned. Så jeg synes, at også fordi, at der er jo ikke, lad os være ærlig, studentertiden er over. Alle festivaler over. Ja, skolestart er den, jeg snakkede lige med en klient, der havde børn. Skolestart er den 13. august. Så lad os lige aftale her, i august måned, hele august måned. Så jeg, der har balls, og jeg, der har lyst til lige at prøve en lille udfordring. Lad os lige være med at drikke hele august. Vi starter blidt ud. Og så bare lige skriv, om I er fucking med eller ej. Dem, der er down med Finis, put it down in the comments. Put it down in the comments. Men for at komme tilbage til den, rådet til Fini, der lige var startet sin bodybuild, eller sin rejse omkring, at han skulle bygge mere muskelmasse, komme i sin bedste form nogensinde. Du startede for 6 måneder siden. Er der et eller andet, du vil kunne sige til ham, inden han gik i gang, som vil have sørget for, at du stod et bedre sted i dag, hvis du vidste? Jeg vil faktisk gå way back. Jeg vil gå længere tilbage end de 6 måneder. 12 måneder? Ja. Men jeg vil faktisk bare tage den helt tilbage, da jeg startede med at træne. Helt tilbage, da jeg startede med at træne? Ja, for det var der, jeg følte. Og jeg vil simpelthen, altså jeg ved godt, det er super kliché at sige, ikke? Men jeg vil simpelthen sige til mig selv, at invester nu lige de penge, det koster om måneden at få en coach. Ja. Helt ærligt. Fordi det tidspunkt, hvor jeg har rykket mig allermest, den har jeg haft coach på. Jeg har prøvet at træne selv. Jeg har trænet i 2 år, uden der skete noget. Jeg sværger på alt. Så har jeg været sådan, så jeg trænet 2 år senere, og jeg har tjekket min fysik, det var det samme. Der var ikke sket noget, fordi jeg fattede jo ikke noget. Nå, nej. Så det der med, så prøv at forestille, hvis jeg bare lige har smidt det der, altså det er jo ikke så dyrt, at fucking ikke at have en coach. Nå, du bruger så mange penge på alt muligt andet lort. Ja. Så hvis jeg ville have sagt til mig selv. Ja, især i forhold til, hvis du siger det så meget, at folk på 21 og 20, jeg festede også derude af dengang. Men du ved, det er rent nok, fordi folk generelt bruger rigtig mange penge på fest og alkohol og de der lorteture der. Bro, en coach, det har været et halvt bord i byen. Ja, ja. Ingen gang. Så, altså sådan oprigtigt. Ja. Invester lige dig selv, bro. Også fordi, at sådan, hvis du har en drøm om, at du gerne vil, det er ikke, at du er på scenen, men hvis du har et mål, hvis du gerne vil tage på i muskelmasse, eller gerne smide noget fedt, og du har prøvet i 2 år, så lad os være ærlige. Lad os bare lige være ærlige. Du kan ikke gøre det selv. Ja. Du har lige bevist over, det er det samme som, hvis du siger, at jeg vil stoppe med at drikke, og du har drukket i 2 år efter. Så kan du jo ikke stoppe. Jeg ved ikke, man prøver at lyve over for sig selv og sige, ah nej, jeg kan godt, jeg prøver bare lidt noget nyt, men det virker ikke. Så jeg tror, jeg vil have sagt til mig selv sådan der, du ved, prøv det lige af. Prøv lige af at træne selv. Men hvis du har gået et halvt år, bro, og du ikke har vokset en eneste centimeter, så ved du ikke, hvad du laver. Og jeg ved godt, du ser 20.000 videoer på YouTube. Altså bro, jeg lå også, da jeg var 14 og så How to get a six pack in 5 minutes, ikke? Ja. Bro, altså... Seriøst, få noget ordentlig hjælp. Ja. Altså, få noget fucking ordentlig hjælp. Få noget hjælp, for jeg tror, en af grundene til, at jeg kan huske, det tog mig lang tid, før jeg sådan der rigtig fik en coach. Og sådan selvom jeg faktisk til at starte med fik en coach, men så kan jeg huske, at jeg sagde til ham, at jeg vil gerne styre kosten selv. Ja. Du ved, mit var bare sådan et ego-problem. Ja, det tror jeg også, mit var lidt sådan... Mit, det var sådan noget, du ved, jeg sagde bare, du ved, jeg tænkte bare...
du ved, det er fordi, på mit, du ved, jeg havde bare sådan en ego. Jeg havde sådan et, hvor jeg tænkte, okay, du ved, jeg kan bænke så og så meget, jeg ser sådan her og sådan her ud, du ved, der er ikke rigtig nogen, der skal fortælle mig en skid. Og du ved, det var bare den eneste grund til, at jeg, ligesom, når jeg ligesom mødte det der stillstand, jeg kan huske, det var sådan noget 18, 17, 18, der begynder det at stå stille. Da jeg var startet, da jeg var 15, så bragede jeg den frem til, at jeg var 18, 19 ja. År. Ikke? Derfor stod det bare stille. Og så var, gik der jo lige alligevel en periode fra, da jeg var 20, 21, 22, 23, hvor mit ego var så stort. Det var så stort, at du ved, der var ikke nogen, der skulle sige noget. Hvis der var nogen, der sagde noget til mig, så sagde jeg, super, hvor meget bænker du? Jeg bænker 160, naturligt. Hvor meget bænker du? Nå, du bænker mindre end mig. Nå, men så skal du ikke fortælle mig en fucking skid. Jeg kan godt sende dig en træningsplan, hvis det er. Men du skal ikke fortælle mig noget som helst. Og du ved, det var nummer én grund til, at min fysik stod stille. Det var, fordi jeg selv tænkte, at jeg var en fucking A-player. Mm. Men du ved, lige snart jeg fik lagt det der tilbage, da jeg var 24, så rigtig bare sagde, okay, super, jeg gør bare, hvad der bliver sagt. I will now shut the fuck up. Derfra, bum, det er bare klikket. Det er bare klikket. Jeg er bare svulmet derudaf. Ja, for jeg har også haft coach på førhen, hvor jeg så bare ikke rigtig har lyttet, hvor jeg var sådan, det sker jo ikke noget, hvad jeg lige gør det der, uden at sige det. Ja. Og sådan, bro, hvis du fucker op, vær ærlig. Ja. Og lyt til din coach, og en grund til, at du betaler ham. Det er det samme, det er oprigtigt. Jeg tror også, det er, fordi det er ens egen dømmekraft, er jo også noget lort, fordi du ved, når man ligesom prøver at coache sig selv, problemet er, at så kommer, hvis man prøver at coache sig selv, så kommer den der, det der element af, at man har mulighed for lige at sige, okay, ja. Men jeg har cirka gået så mange skridt, og jeg sprang jo lige det her over, det vil sige, at jeg så kan få det her ekstra, og så sidder man og regner, om det var også en hård dag, og jeg svedte måske også lidt ekstra, det har lavet lidt hårdere cardio, end jeg plejer. Og så lige pludselig, så har du givet dig selv, uden du overhovedet skal have det, og du givet dig selv 200 kalorier ekstra, 300 kalorier ekstra. Den ene dag, og den anden dag, og så har du faktisk 3 dage på ugen, så har du været on track 4 dage, men har fået 400-500 kalorier for meget 3 andre dage, og så ender du på dit ligevægtsindtag alligevel. Ja. Og det er den der proces, der så slår det ned, og som også slår motivationen ud af en, det er det der med, at man ikke ser de der rigtige perioder, hvor man bare rykker. Præcis. Og du ved, det er fordi, man får mulighed for at forhandle med sig selv. Ja, ja. Jeg tror, hvis jeg skulle prøve at give mig et råd, så vil det simpelthen, jeg ved ikke, hvad fanden det vil være, for det vil ikke virke, hvis jeg sagde, at det er lidt et ego på hylden, fordi jeg synes, jeg var en fucking spiller. Ja, jeg synes, jeg var en fucking spiller. Men jeg tror, at man skal huske, jeg tror, jeg vil sige til mig selv, at jeg vil, grunden til, at jeg vil, jeg tror, jeg vil sige, hvad fanden vil jeg overhovedet sige til mig selv, for jeg synes bare selv, jeg var så kold. Jeg synes selv, jeg var så kold. Men jeg tror, det bedste, den største fejl, jeg lavede dengang, det var bare, at jeg, det var simpelthen bare, at jeg ikke, at jeg, der blev ikke sat mål for mig. Der blev ikke sat nogen krav. Jeg satte mine egne mål, inden for min egen comfort zone, inden for hvad jeg tænkte var realistisk, inden for hvad jeg tænkte var muligt. Så jeg vil sørge for, i hvert fald som minimum, at man sørger, at man får en, man står til regnskab overfor. Præcis. At du får nogen, der står til ansvar overfor i forhold til, at når du sætter dig et mål i forhold til, at du er i sommerform, så er det meget, meget vigtigt, at du i hvert fald som minimum, du ved, fordi den eneste grund til, at jeg stadig kan huske, fik noget resultat i, du ved, hvis for eksempel skulle cut, det er fordi, jeg gik og sagde til alle. Så lagde jeg det op på Instagram og sådan noget, der sagde, nu cutter jeg mig helt ned. Ja. Og så tænker jeg, okay, nu har jeg sagt det, nu har jeg cuttet mig helt ned, nu gider jeg ikke at være that guy, som siger det en, og så ikke gør det. Så jeg fik stadig leveret på det. Men hvis jeg havde haft en anden en, som ligesom sat overlæggeren, for eksempel, at jeg kan huske, da jeg var 20 eller sådan noget der, så hvis jeg skulle ned og veje, du ved, så sagde jeg til mig selv, jeg skulle ned og veje 73 kilo, og så ville jeg stoppe mit cut der. Mm. Og jeg var da i pæn form der, da jeg var på 73 kilo, men hvorfor gik jeg ikke på 71? Præcis. Hvorfor gik jeg ikke på 70? Hvorfor trak jeg ikke sjælen ud af mit eget røvhul, og lærte, hvordan det var, jeg ligesom kom derned? Men det var fordi, jeg satte kun mål inden for, hvad jeg tænkte var realistisk. Inden for comfort zone. Inden for min comfort zone, inden for, hvad jeg vidste, jeg kunne nå. Men hvis jeg havde haft en anden person, som ligesom havde sagt, det er fint, Spasser, du synes, det er god form der, det er du overhovedet ikke. Men også, når du sætter mål for dig selv, så sætter du mål, præcis som du siger, inden for din sådan egen begrænsning, og du sætter lidt mål med følelser. Ja. Du kan ikke lade være med at gøre det. Ja. Men hvis du har en mand, der objektivt kigger på dig, ja. Det er det samme, jeg havde med Borrell der, hvor at, jeg følte jo, at jeg var færdig med at cut. Ja. For at bare beskrive på Borrell, vi kører 5 uger mere, bro. Du er ikke i form. Du er overhovedet ikke i form. Og jeg stod og tænkte sådan, jeg skulle da i fin form. Ja. Og det var jeg bare ikke. Fordi manden kigger på mig helt objektivt og siger, du er ikke i form. Men fordi du rører meget hurtigt ind i det der med følelser. Og det er jo også det, der gjorde, at du så, prøv at mærke lige præcis det, for så kom du faktisk i en meget bedre form. Ja. Du kom i en meget bedre form, end du nogensinde havde været i, og det betyder nu, at næste gang, lad os bare sige, at du slet ikke har nogen coach, så vil det sige, at du vil for altid have et nyt standpunkt. Det minimumsgrænse. Som er din minimumsgrænse, hvor du siger, okay, jeg har ikke lavet progression for sidste år, hvis ikke jeg er bedre end det her næste år. Præcis.
Og det er jo faktisk lidt det, der er sådan the trick. Det er det, der er sådan... faktisk det råd, jeg vil give til mig selv, det er, at jeg vil sørge for at få... At jeg ikke selv sætter målene, men jeg får nogle andre til at sætte mine mål for mig. Så på, i en eller anden forstand er det nok også det samme som dig, det her med at få en coach. Fordi problemet er, at hvis du bare gør det, hvis du bare kun står for det hele selv og sætter din egen mål, så kommer du bare til kun lige at være der, inden for hvad du ved, du kan nå. Fordi jeg kan også huske, hvad hedder det, igen tilbage til det, jeg snakkede om sidste gang, det der, jeg mistede alle de der penge der. Den eneste grund til, at jeg lavede fuck mange penge efter det, fordi jeg ikke havde noget valg. Yeah, jeg har ikke noget valg. There was no choice, jeg har ikke noget valg. Og det var det samme, jeg kan huske, jeg havde den der sådan lejlighed, jeg boede i 2 år eller sådan noget der, ikke? Hvor jeg havde udgifter for 15.000, som skulle betales, så hvis jeg skulle tjene minimum 15.000 efter skat. Og så var jeg i nul. Så skulle jeg så lige have mad og sådan nogle ting oveni. Så jeg skulle minimum lave 20 udbetalt, og jeg var altså provisionslønnet. Yeah. Men det vil sige, grunden til, at jeg bare excited og bare blev fucking brutal og var tidlig i seng og gjorde alle de ting, det er fordi, jeg blev presset. Fordi hvis jeg bare kun skulle have tjent 10.000 kroner efter skat, så kunne jeg nøjes med at få min provision, min sådan garantiløn, man får på minimum 20.000, så får du de der 12 udbetalt, og så kunne jeg måske godt lige få til dagen og vejen alligevel. Ja. Men den eneste grund til, at jeg ligesom kom op på det næste niveau, grund til, at jeg bare, du ved, man snakker om sådan noget i salg, snakker om sådan konverteringsrater, altså med, at du får 100 leads, ja, og så skal du konvertere x procent, og så bliver du fyret. Grund til, at jeg bare huske, at jeg flækkede den, det er fordi, jeg var tvunget. Jeg har ikke noget valg. Ellers ville min lejlighed ryge på tvang. Så jeg skulle bare gøre det. Mm. Så du ved, det var det der pressede mig til at blive så fucking kold til de der ting der. Og hvis jeg havde før nu, nu kan jeg jo selvfølgelig stadig nå det, men hvis jeg havde vidst de ting, jeg vidste nu i forhold til den approach at køre nu med min træning, og nu med min kost, hvor jeg bare kan se, at jeg bare svulmer for hver sekund, der går, hvis jeg havde gjort det fra da jeg var 20, ikke? Hvor havde jeg været brutal. Og så tror jeg, du kan stadig nå det, bror. Du er 21, du kan stadig nå det. Du kan stadig nå det, mand. Jeg er younger. Det er derfor, jeg faktisk en gang imellem kan godt være lidt, du ved, jeg vil ønske, da jeg var 21, så ville jeg ønske, at jeg havde haft en eller anden, der var lidt ældre end mig selv, som du ved, havde lavet nogen, altså du ved, som havde i nogle af de der områder ligesom været helt trumlen igennem, fucket helt op, og så ligesom havde fundet the holy grail, og så ligesom sagt, her, du kan lige undgå de her 4 års fejl, og hoppe direkte ned i the holy grail. Her er alle de ting, der faktisk virker. Alt andet virker ikke. Jeg har prøvet det. Jeg har prøvet det 1000 gange. Her er beviserne, her er billederne. Det her er det, der virker. Hvis du gør de her ting her, så kommer du bare i røvgod form. Ja, og jeg sætter også pris på det. Nej, men altså virkelig, du ved, ja, det tænker jeg faktisk lige over nu. Ja. Du er 21, du skal vide, jeg har videt mit liv. Jeg har videt mit liv til det der, bror. Og det, nu, lige nu, du har blandt andet bare det der the blueprint, til at bare kunne svulme. Og jeg først begyndte at svulme, da jeg var 24. Du er 21. Hvor gør du blive for stor, mand? Men noget. Du kan blive så brutal, bror. Fuck, mand. Noget, jeg synes, der er fedt, det er også det, jeg sætter pris på med vores venskab, bro. Det er, at du altid... Du har sådan, det der er fedt ved det, det jeg rigtig godt kan lide ved Søren og mit venskab, det er også det, vi snakker også lidt om det sidste podcast, det er det der med, du siger altid til mig, du fortæller mig altid om alle de fejl, du laver, men du lader mig stadig lave fejlene selv, ja, men du lader mig lave dem i mindre grad end den smerte, du oplevede. Så min smerte er mindre, men du siger det til mig, hey bro, jeg har prøvet det der, og det var meget værre, men nu har du lige prøvet det, nu har du lige smagt på, hvordan den følelse smager. Ja. Og du har altså gjort det. Din fejl havde kostet dig meget mindre, end det gjorde mig. Ja. Så nu ved du, hvordan det er. Lad være med at gøre det igen. Ja. Og det jeg føler er perfekt, fordi hvis du stopper mig i alle dårlige situationer, jeg var på vej til at prøve at gøre, så havde jeg aldrig lært noget. Så jeg sidder her sådan... så er der sikkert mig, der var begyndt at... Men jeg kan også sige, at du bliver det, men altså helt oprigtigt, det er, du ved, din sådan der udvikling her, du blomster, bror. Ja. Blomster. En flot tulipan. Ja. Men der var et eller andet jeg tænkte på. Hvad jeg har lige en note hurtigt til det der med coach. Ja, kom med det. Det er, hvis man får en coach, ikke? Skal man også. Men det er et tip til at have en coach. Det er please at lytte til, hvad coachen siger. For det forestiller, det er jo det samme. Hvis du køber en coach, og du ikke følger det, coachen siger, det er legit det samme som at købe det dyreste bord på den bedste klub, og så lader man komme. Ja. Du køber det perfekte bord, ja, alle er helt varme, så kommer du ikke. Nej, er det rigtigt? Så lad være med at møde op. Det svarer til at købe et bord i byen og ikke komme. Ja, det er jo dumt. Det er jo idiotisk. Det er jo idiotisk at bruge 4.000 på et bord. Man har lige scoret en røvlækker kælling, man har lige scoret en røvlækker dame, ja, og du møder ikke op til dagen. Det eneste, hun skriver til dig, bare kom hjem til mig kl. 21, og du møder ikke op. Det er jo så dumt. Altså, alle vil møde op. Fordi, altså, alle vil, og så er det også bare det, hvis du køber en coach, mød op, gør tingene. Altså, ja.
Og det er hårdere, for det er ikke lige så nemt som at komme hjem til en dame, der skal kommer lige klokken 21. Ja. Ja, men det er hårdere, men det koncept er det samme. Men det er fordi, jeg siger, jeg kan faktisk også, du ved, for jeg siger altid til nogle af de der opstartssamtaler, jeg har, ikke? Der siger jeg altid til dem sådan der til sidst, du ved, hvis de, du ved, hvis de har sagt, at de gerne vil starte forløbet, og vi har fået oprettet med svaret spørgeskema og sådan nogle ting der, ikke? Jeg siger altid til dem, bro, bare lige inden jeg slipper dig, ikke? Så vil jeg bare gerne lige understrege noget, der er meget, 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 meget vigtigt, at du får taget langt, langt ind i din hjerne. Det er, det her ikke et spørgsmål. Jeg havde en her til tidligere gerne med tabe 16 kilo, ikke? På 16 uger. Og sagde, det er meget, meget vigtigt, at du forstår det her. Det er ikke et spørgsmål, om du er heldig at tabe 16 kilo. Det er ikke et spørgsmål, om vinden blæser den rigtige retning, og vi magisk vis kommer i mål. Jeg siger, det er bare vigtigt, at du forstår, at nu har du købt det her forløb. Du kan tabe 16 kilo på 16 uger, hvis du bare gør det. Ikke at måske gør det, ikke at du har lyst, ikke at du føler for det, men du bare gør det. Du bare, undskyld mit sprog, lukker din fucking røv, gør hvad der står fra A til Z, skriver hvis der er problemer, og bare gør det. Så vælger vi selv, hvordan det er, tingene ser ud om 16 uger. Du har købt nøglen, bro. Det eneste, du gør, er at låse låsen op. Præcis, og det er nemlig, og jeg vil simpelthen, fordi det, og det er jo kun den eneste grund til at sige det, fordi at de gange, når jeg ligesom bare har nået bare det, der jeg skulle, du har bare sat mod, bare gjort det. Du ved, skulle stille op det DK og ribbede lige helt lortet. Mm. Det var fordi, jeg bare lavede den der ind i hovedet, hvor jeg sagde, fuck det. Ja, det var så. Hvor jeg sagde virkelig, fuck det. Det. Gør vi det. Fuck det. Også fordi, det er nemt at tage beslutningen om at komme i gang. Det er nemt at tage beslutningen, kan du følge mig? Mm. Det er nemt at sige, lad os sige, at du skulle tage mig på forløb. Det er nemt at sige sig, ja bro, jeg vil gerne være på forløb i 2 måneder, eller hvad hedder det, i 4 måneder, og så betale for det. Ja. Det er nemt. Men det er jo svært at udføre det. Ja. Det er jo samme med, hvis du skal tage en eller anden kandidatuddannelse. Men det er nemlig. Det er jo super nemt, og jeg ved ikke, om det er nemt at komme ind på en kandidatuddannelse, men det er jo super nemt i og for sig at skrive sig op, søge ind på uddannelsen, men det er jo svært at gennemføre det, lort. Ja. Det er jo, altså, enhver idiot kan skrive sig op til en kandidatuddannelse, men enhver idiot kan jo ikke gennemføre den. Det kræver noget hjerne. Ja. Det kræver også noget disciplin. Du skal møde op hver dag. Men det er nemlig lidt den der, jeg tror, det er blandt andet inden for fitness, der bliver det jo kun hårdt, hvis det er, at man siger, der er et valg. Hvis det er, man siger, der er et alternativ. Ja. For jeg siger også, jeg plukker også at sige til mig, okay, der er et alternativ her. Du lige fortalte mig, du synes, det er neden, din mave er stor, du mangler selvtillid. Okay, alternativet er nu, at du lever resten af dit liv med at veje for meget og have lavet selvtillid, eller du kan vælge mulighed nummer 2. Ja. Du kan shut the fuck up og gøre det. Og ikke sådan, jeg gør det måske, nej. Du gør det bare. Fordi det der er, du ved, det er den der, fordi jeg kan bare huske, at jeg selv lavede det der switch der. Ja. Du ved, så vidste jeg bare, okay, det er det syge. Jeg har det som om, jeg har set lyset. Ja. Det er som om, at nøglen ligger bare i at kunne sige, fuck det, jeg gør det bare. Og ikke forhandle, bare luk røven derfra, og så bare gøre det. Step by fucking step. That's the goddamn key, man. Og så også det der med blandt andet sådan nogle det der med for eksempel, jeg havde mit første show, det skal lige sige, Fini. Ja, det kan godt være, at du lige havde 4 uger på, jeg havde en uge på Roskilde, ikke? Mm. Der er sket ting efter mit første show, som verden ikke har set. Ja, okay. That pain was fucking unbearable. Det skal lige siges, at den lavede jeg dengang, og for mit vedkommende var det så voldsomt. Ja. At trust me, it will never happen again. Ja. Fordi den glæde, jeg fik i de dage, den pris, der skulle betales efterfølgende, ikke? Modbydelig. Ja. Modbydelig. Ja. Jeg kan næsten vise det. Jeg har faktisk et billede, vi gerne vise det efter podcasten. Ja, det vil jeg se. Nu tænker jeg, nu har været i gang i en time. Så nu kan vores homies, de tænke lidt over, hvad de synes om, om OL's åbningsceremoni. Ja. Og om de måske kan bruge vores tips til noget. Ja. Og jeg har lige en lille ting. Ja. Det tager 2 sekunder. Ja, det der med, at du siger, at der ikke er noget alternativ. Ja. Og det er der, hvor man skal sætte den op i sit hoved. Mm. Og lad os sige, man vejer for meget. Så skal man spørge sig selv. Ja. Har jeg lyst til at leve et liv i evig succes? Og gøre det og tabe mig? Eller har jeg lyst til at leve et liv i evig løgn og benægtelse omkring, at jeg ikke er overvægtig? Og lyve over for mig selv hver eneste og dag. Og sige, at mænd kan føde børn. Ja, det er løgn. Det er løgn. Det er løgn. Det passer ikke. Du er overvægtig. Indse det. Kig dig selv i spejlet. Virkelig kig dig selv i spejlet. Stå og kig. Hænger din mave ud over bukserne, så er du overvægtig. Det er du jo. Så du kan vælge enten at leve et liv i evig succes, og det kræver en pris. Og det kræver en pris i måske et halvt år. Et halvt år i dit liv.
hvad er det, 6 måneder? Hvor mange, ja, ja, hvor meget fordi, det er uger? Jeg ved ikke, hvad det er i uger. Og hvis man lige skal sætte det i perspektiv, ikke? Hvad har folk alligevel lavet de sidste 6 måneder? Ja. Så, men du kan virkelig vælge. Du kan virkelig vælge at hallo, tage... der er forresten noget, vi har glemt. Åh oh, nej. Ugens succesklient har vi ikke haft med i de sidste 1000 podcast. Jeg tror, vi havde med 2 afsnit. Ja, men vi hiver lige en fyr frem, vi havde at gøre med i dag. Lige for at slutte det her shit her af. Og ugens succesklient er Mathias Weber Andersen. Weber? Damer og herrer. Ja. Ligesom den der grill? Ja, ligesom Weber grill. Er det stadig sådan? Ja, det er kraftigt. Så ved man din kvalitetstransformation. Mathias Weber Andersen, han taber 8 kilo fedt på 12 uger. Han er kun 17 år. Kun 17 fucking år. Der er en mand, der ikke vil leve sit liv i evig skam. Var. Nej, det er der. Han vil sagt ikke leve i skam. Han er pisselig glad. Men han er eksempel på en af dem, der bare sagde, nej, okay, fuck det. Ja. Han siger bare, nej, fuck det. Og lad mig lige tilføje noget her. Og det er 12 uger. Ja, og lad os sige, der, jeg ved, fordi vores primære målgruppe på den her podcast, det er 22-28. Hvis der er nogen 28-årige, der sidder og ser med derude, hvis en dreng på 17 kan gøre det, så kan du også... Det er også noget fint, der er noget, der også irriterer mig grusomt. Det er, ja, at gammel... Jeg hører simpelthen, jeg hører mange undskyldninger i løbet af en dag, skal du vide. Jeg hører rigtig mange undskyldninger. Ikke? Der er folk, der arbejder 40 timer om ugen, ikke? Som siger, at de har for travlt til sådan der at træne og spise og sådan noget der. Folk engang mellem, folk der altså, du ved, har de helt mest normale jobs. Mm. De mest normale jobs. De snakker som om, at de er CEO af Novo Nordisk. Ja. Som, du ved, som om, at de er den høje, du ved, det er helt deroppe, vi er af level of stress. Hvor jeg siger, okay, men hvad laver du? Fragt, mand. Altså, kom nu. Jeg ved godt, at der er lange arbejdsdage. Men vi har alle lange arbejdsdage. Vi var i gang fra klokken 9. Klokken er 23. Vi har også lange arbejdsdage. Der er også dage, vi synes, det er nederen. Men det er jo det, der adskiller folk. Det er jo det, der er årsagen. Den eneste årsag til, at der er nogen, der kører i en Citroën, og der er nogen, der kører Lamborghini, det er fordi, at mennesker er forskellige. Der er nogen, der er overvægtige, og der er nogen, der kommer i klasseform. Der er nogen, der bor i penthouse, og nogen, der bor i Slagelse. Ja. Der er forskellige typer af liv. Vi kan selv vælge, hvor vi ender henne. Man skal bare ligesom vælge, hvilken kategori vi vil være i. Vil jeg være ham der engang var fed, som blev ripped? Eller være ham der levede resten af mit liv i absolut overvægt? Eller fordi det er svært død. Det er helt normalt. Det er natural selection. Vi ender i forskellige bås. Præcis. Jeg tror, det er super mange, de vil sige sådan noget. Om det, I arbejder med, det er jo også sjovt. Ja, ja, men husk lige på. En ting, jeg skal huske, det er, jeg vil jo nok også synes, det var meget grinerende at være fragtmand en dag. Så som du nok også synes, det var meget grinerende at lave en podcast, eller ikke fordi vi ikke synes, det er sjovt, det skal lige siges, men du vil nok også synes, det var meget sjovt at filme 10 reels en dag. Men skal filme 10 reels resten af dit liv hver eneste dag, så når du til et punkt, hvor det ikke er super grinerende til sidst. Det, ja, samme, så... du ved, det er sikkert meget sjovt for mig at prøve at være kok en enkelt dag. Mm. Hvis jeg skal være kok resten af livet, så kommer du nok også til at suge pik på et eller andet tidspunkt. Man vælger jo noget, man synes er interessant i et eller andet. Ja, og prøv her, alle har stress. Så det gør, at vores arbejde ikke er fysisk krævende, men we have a lot of mental fucking stress every single day. Nej, men jeg har det til, fordi altså, selvfølgelig, altså, jeg har det også lidt sådan, at i dagens Danmark, der kan man altså godt arbejde med et eller andet, man synes er interessant. Og hvis det så endelig er, at man arbejder med noget, der ikke er interessant, så giver man jo bare minimal effort, så man har så meget tid til sig selv som muligt. Ja. Altså, du ved, der er fri, det er gratis at tage en uddannelse. Ja. Hvis du er helt på spanden, det er gratis at tage en uddannelse. Du bliver betalt for at tage en uddannelse. Og lad os lige være ærlige. Ja. Vi har, du ved, vi, man kan godt lave en YouTube-video på en iPhone. Ja. Du kan godt lave en reel på en iPhone. Jeps. Det er gratis at komme i gang. Det er, vi laver. Det var gratis at komme i gang. Det var meget nemt. Du startede, jeg startede, vi bare gjort det. Så ja. Hvis det er, man endelig gerne vil lave noget andet, end det, man laver lige nu, get going, bro. Ja. Ligesom alle andre. Jeg startede i anden givende at have et kamera. Hvor jeg begyndte at redigere for folk. Ja, jeg havde ikke engang et kamera. Det var faktisk det første med min kameramand Dino der, ikke? Han havde ikke noget kamera. Han brugte mit. Ja, men jeg havde heller ikke noget kamera til at starte. jeg havde en kameramand, der mødte op, og så stak jeg og gav ham mit kamera. Det var helt væk. Men du, det, man blev nødt til at starte afsted jo. Så en grund til, nu når vi sidder her, vi har 2 kameraer, fucking nice kval og så videre. Ja. Det ene kamera koster kraftigt 25.000, den anden koster 20.000. Ja. Der er udstyr her for over 60.000 kroner. Ja, og vi har ikke nogen alarm. Nej, det er det. Men, man kan gå ind i lejligheden. Ja, men det er det. Men for at nå til et level, hvor du kan sidde og filme med udstyr for 50-60.000 kroner, du starter jo i 0. Ja.
Det er meget nemt. Det er mere, hvis man ikke er tilfreds med der, hvor man er. Jeg køber ikke den der med, at man... Nej, alle har samme mulighed. Ja, altså jeg vil sige, jeg gik jo på røven sidste år, hvor jeg må være flyttemand. Så lad os slutte af on that note. Ja. Du ligger, som du har ret, kammerat. Vejer du for meget? Tab dig. Er du tynd? Tag på. Havde du dit job? Så find noget andet. Det er aldrig for sent at gøre noget nyt. Så guys, on that note, we are fucking out. Ja. Og så ses vi i det næste. And remember, no booze in August. God damn it. No fucking booze.